ain't gonna wait for you. Nah. Yikes. I did come 8B. It's 8. Yeah, come on. Upside on them? Yeah. Hi. Hi. Det er Lasse, by the way. Nej, det er ikke. No. Fucking løgn. Undskyld. Der kommer en. You dirty liar. Hvor er han? Der er en der. Hey, jeg har bomben her. Der er kun en tilbage. Fuck, vi voldtager dem. Short, siger han. Jeg kigger short. Åh, oh, han er der. Der er stadig. Jeg nødte ikke engang at se en fjende. Der er stadig kill, mand. Det er stærkt. Fik heller ikke assist. Nope. Jeg beholder bare 5-7 i den her runde. Har du allerede 5-7? Ja. Yeah. What? Købte du ikke en? Jo, men jeg har en Bullet Rain. Shit. Vil du også finde? Ja, det er bedre, din skider. Ej, jeg er vant til at følge efter dig, mand. Du plejer at være blå. Ja, jeg gør. Det er næsten altid blå, ja. Sådan noget lort, mand. Hvorfor fanden smider han røg så dårligt? Åh, der. De er B. Der er i hvert fald en B. Oh shit, Madsen er ved at dæbe. B. B. Jeg er ved at dø. Oh shit, jeg flashed. Oh, bumpen er tabt. Oh shit. Ah, pig. Such a gracious loser. Jeg ved, hvor han er. Han står herude. Au. Bare lad være med det. Oh shit. Bare lad være. Jeg er død. Nå, du er død. Og Lasse kigger på mig. Ja, jeg gør. Prøv at se her. Du ved det godt. Han er lige derinde. Oh, ja. Yeah. You say so. Åh, det er kun mig, der... Yeah, jeg fik en. Okay, den tager jeg bare. Vil du egentlig på M4A1S have lyddæmper eller ej? Jeg tager altid lyddæmper. Så gør jeg det også bare det. Fordi den er altid præcis. Altid. Det gør nok. Jeg tager B, fordi det er altid så dumt. Jeg kommer også. Nå, det er ikke B åbenbart. Kan de gå A long, tror jeg? Jeg går op til deres spawn. Han var der. Hold da, jeg går op til deres spawn, de ved. Bomb is down, guys. Too short. Det går faktisk okay, det her faktisk. Jo, jeg kan se dem. Der er en på vej til A. Jamen, jeg er død. Og han er død. Yes. Han er lige der. Godt lavet det der, mand. Og så snakker jeg over indgame, det er flot. Lad nu være. Lol. Shit, de er dårlige, ja. Tænk, hvis vi kan få uden at de vinder en eneste. Det har vi jo prøvet før, jo. Altså, ja, de er virkelig dårlige, ja. Nå, der er jeg godt til. Shit, jeg plejer aldrig at bruge M4 A1S. Den er ret god. Jeg tror ikke engang, jeg har den equippet som en af mine våben, jeg kan bruge. Har du slet ikke det? Det er muligvis ikke, ja. Åh, shit, jeg har 10.000, mand. Jeg glemmer bare at bruge mine penge. Jeg tager 350 euro. Ja, fuck da. Oh, shit. Ah, piss. B, jeg blev dræbt. They're B, guys. Er du blevet, Christian? Nej, ikke nu. Nå, du er der. Oh, shit. Ja, yeah, yeah, det var ikke det perfekte sted at blive flashet på. Dang it. Åh, jeg stinker. Og jeg fik der faktisk hele holdet næsten stort. Det er meget nice. Hvad laver han der med emet der? Shit, det var... Google det var langsomt, mand. Ja. Fuck Google og lort. Går du bare ind i jer to, mand? Diffuse, hurry up, motherfucker. Hvad laver han? Det er frus. Wow. Det gik kraftigt stærkt. Hard time finding it. You douche. Okay, nu skal jeg... Ja, jeg ved ikke. Måske vil jeg gå autosniper noob. Vil du det? Ja, jeg vil bare have nogle kills nu. Altså, det er for helt sikkert, at du bliver kaldt for noob. Det er helt sikkert. I love you, bro. Call me a noob. Det tænder mig.
Altså A. Jeg har på fornemmelsen, det kommer A nu. Ja, godt sgu nu. Aftorer jeg dem. Jeg kan bedre læse. Jeg aftorer deres røghul. Hvad er det ikke bedre, du står her om bag i kassen? Det ved jeg ikke. Oh, shit! Ja, yeah, Nicky. Nice. Oh, shit. Hvad med flashers? Det er sjovt. Der er ikke flere. Okay, blå er gået ind, så... Er det short? Nej, der er clear her. It's B. Is it B? Hvorfor snakker de her røvhuller, ikke? Bomb is down, short. Oh, short. Jeg kigger på bomben. Okay, jeg kigger i lån. Ah, sådan der. Nice. Haha, jeg brugte $6,500 i det her runde. I got the money, bitch. You got the money? Got the money. Hvad går du igen? Jeg tager A-long. Det gør mig heldig. Ja, nu går med. Jeg vil bare have nogle kills. Jeg følger med dig, Lasse. For jeg er okay, en auto sniper. Fuck gul, mand. Gul er lort. Oh shit. Fuck, kom en granat. Det er der. Ah, pis. Du har ikke smidt røg, hva'? Nej, du har ikke mig. Og så er det dem. Det er irriterende. Jeg håber, han dør. Ej, jeg vil gerne. Fuck, det er lort egentlig. Ja. Ikke for at være nederne eller noget som helst. De heller ikke. Der er ikke flere af. Der var kun én. Jeg får bare aldrig kills. It's B. Hey. Hey, jeg tager dem bagfra. Hvis jeg kan. Nej, bare ikke græber dem alle. Åh, jeg kunne se en. Intens runde. Oh shit. Han planter. Jeg ved, om vi dør i den her runde. Nej, det tror jeg ikke. Der var en der. Oh fuck. Nej! Ej, hvor var jeg dårlig, Christian. Fuck. Jeg kan høre ham. Har de ikke plantet bag? Jo. Jeg tror han står over ved camper. Åh, oh, det er godt nok. Ah, shit. Åh, oh, fuck, du er syg. I'm defusing the bomb. God, hvad fuck skete der der? Ja. Det var ret sindssygt. Jeg har 20 HP. Du er syg. No, og så laver han et hjerte, hvad fuck. Ja. Hvad skal ham den anden siden af? Skins, please help me. I'm collected. I'm collected skins, please help. I'm collected skins. Jeg har samlet skins, siger han. That's dumt pop. By the way, I will be... Wow, han bliver bare ved. Ja. Vil du have en AVP, eller har du noget? Åh, jeg har auto. Jeg går auto for hele runden, hvis jeg kan. Ja, jeg skal bare være noob. Det er bare, hvis du har brug for hjælp eller et eller andet, ikke? Jeg giver dig lige en smoke hernede. For de forhold, der er privat dernede. Åh, det er det. Det var... Fuck, det var godt smidt. De kommer ikke her. Jo. Kaster lige en... Jeg ved ikke, om blå han er gået short, er han det? Det tror jeg. Det ser sådan ud. Det må han være. Hvor fuck er de her? Ja, de er B. Er det det? Ja. Pumpen er i hvert fald spottet der nu. Okay, se om der er noget der. Jeg går et tunnel. Yes. Jeg kan se bum. Og der. Nice! He was there. Godt lavet. Was so scared. Oh my god. A-long. Jeg ved fucking... Jeg elsker, når de alle sammen kommer A-long og bare autosniper. Bare storm frem. De dør bare. Altså, de prøver bare virkelig. Men midt til de her AVP, så kan de ikke gøre noget. For jeg er der før dem.
Selv med AVP er det så svært. Nu har jeg givet dig en ordentlig smoke. Thank you. No problem. Det var på tide. Nej. Åh, oh, jeg kan se dem. Ah, jeg kunne ikke se ham på grund af røgen. Og nu ligger bomben der. Jeg sagde det, hvor godt. Han sneg sig frem, han havde AVP. Åh, oh, der er der en til med AVP. Ah, jeg fucking fik ham, mand. Fucking new. Fuck, det er lort. Ja, de er virkelig, virkelig, virkelig lort. Hvor er bomben? Den ligger A-long. Bombe A-long. Kom ind. Target spotted. Eller, jeg kommer. Ja. Hold også øje bagfra. Vi har en gul, der allerede er der. Okay, gør nej. Ah, fuck, han døde. Det er ret dumt at komme med i hvert fald. Ja, det er det. Plus det står her. Og jeg er lige ved at skyde ham der. Men han kommer ikke af, det tror jeg ikke. Ah. Han fik ham med strømpistol. Oh my god, hvor godt. Åh, hvor er det dumt. Jeg går A-long igen. Det går godt, da det er. Det går fucking godt, det her. Vi bliver færdige inden de her 30 minutter er gået, det er garanteret. Easy peasy. Lemon squeezy. Det er virkelig, virkelig, det er sjældent, at de er så dårlige. Ja, det er altså. Virkelig, vi er bare heldige lige nu. Jeg synes, i det der øvelsestid, ikke, der synes jeg, det gik ret godt for dem. Jeg tænker sådan, oh shit, de er ret gode, de dræber mig hele tiden. Ja, jeg tænker med alt, men jeg tænker bare, fuck. Åh, oh, er det dig, der er smidt i den? Ja, det var mig. Okay, øv. Jeg håber det. Ah, de kommer ikke. De kommer ikke. Nej. Let's go. Jeg kommer garanteret short eller andet. Jeg ved ikke, om blå, han er, de er oppe med spawn, eller hvad? Skal vi tage dem mod A-long, tænker jeg sådan lidt. Ja, skal vi det? Eller er det dig, der... Åh, du er purple, ikke? Oh. Jo. Okay, der. Hvor er bomben? Nice, den er nu. Short, de er short. Der var i hvert fald en short. Og han havde bomben, så de kommer nok resten der. Jeg står bare her og camper short. Ved bomben. Jeg var så tæt på at skyde dig. Jeg ved ikke hvorfor. Jeg havde godt set dig. Hvad er du ikke? Det var bare for sjov. Yay! Jeg skyder dig. Er det der? Ja. Mange... Oh shit, jeg kan se en til. Godt. Ah, han fik mig. Åh oh, shit, jeg har kun 2 HP. Hvor kommer han? Der er en op ved CT-sporen. Han står lige nu og kigger på den der rampe der, du ved. Op ved CT-sporen? Ja, for at kigge ned til selve, hvad hedder det, midt, ikke? Eller ikke midt, men tunnel. Okay, jeg står i tunnel, så... Du har stadig bomben, ikke? Jo, jeg kan stadig se bomben. Spot den lige. Sådan der. Fuck, der var kun 2 HP. Ja, jeg har. Det er fucking lort, det her. Der er en i low dark, kan jeg se. Ja, det han er den sidste. Er det? Op, ja. Så fuck ham, han kan ikke nå det. Han nej, det kan sgu ikke. Han har kun 5. Take the time, guys. Don't die. Nice. Nej. Hvad kan han så være lavere, mand? Åh, oh god. Jeg tager A-long. De kommer A-long nu. Jeg går med. I kan ikke. Yes. Jeg vil lige have en lucky granat. Og det er sjov. Det er fordi, man kan. Just because you can. Lå, det var lignende mig, der skidte alle de der. Åh, oh, hvor er allerede nede? Seriøst? Ja, fuck mig. Det var ikke mig, det der. Åh, oh, var det dig, der flashede? Nej, det var heller ikke mig. Godt, så kommer de her. Åh, oh, shit. Det var tæt på, jeg ikke fik ham. Yes. Åh, oh, der var en til. Haha, fik du. Ah, hvor godt. Jeg var lige ved at falde ned af stenen. Ja, var du ved at falde ned af stenen? Ja. Shit, det her det er alt for nemt, Christian. Det er faktisk rigtig nemt. De ved ikke, hvordan man spiller. Nå, overhovedet ikke. Plus, vi er bare sniper noobs. Ej, især mig. I'm such a noob. Oh my god. Oh. Ej, fuck, han fik mig med AWP. Fik også. Jeg tager ikke chancen. Nej, det er værd. Vi har bomben. Vi har bomben, ikke? Hvor bomben? Den er derinde. Den er derinde. Lige der, hvor han var. Lad være med at tage chancen. Ja. Jeg ved det.
Han kommer ikke. Men er I sådan, du pumper dem op endnu? Sick. Yes. What? Ja, jeg sagde det. Løb, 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 løb. Ej, og han er fucking AWP. Den får du ikke. Det kan du ikke. Så er du syg i hvert fald. Sagtens. Han står der og camper, garanteret. Nej. Jo, han gør sgu. Haha. Det godt. Ah! Nå! Jeg går... Pis. Pis også. Ah, fuck. Man kan ellers godt skyde den kaste der, men ja, jeg ved ikke, meget lige var her. Det kan man nemt. Nice. Nå, oh, det var det. Haha, nice! Jeg har mega nice win, mand. Ja, nice. 1 ud af 9. Fucking, de er syge gode. Ja, net engang, det er 20. De er sindssyge. Let's go. I collected skin, please help me. Ja, men han prøver stadig bare. Jo. Det kommer aldrig nogensinde til at ske. Og jeg er gået B, by the way. Jeg er A. Okay. I'm hard for A. Og jeg blev flashet. Jeg ved ikke, om det er mine venner, der gjorde det. Ah, der er ikke nogen A. Det tror jeg ikke, der. Nej, der kommer ikke nogen A. Kommer du mod B, så? Ja, det gør. Jeg tror måske lige at kigge short hurtigt. Yes. Fordi de er ikke kommet B endnu, er de? Ja, ikke nu. Åh, oh, der er nu der er A, der er A. I sagde. Okay. Okay, der var en A i hvert fald. Det kan jeg høre. Kom med. Lige op over dig, tror jeg. Nej, det var han ikke. Nej, der er de sgu heller ikke. Oh, fuck. Ah, nu er de B. Okay. Shit. De har roteret. Det er weird. Jeg fik en der. Nå, så nok. Jeg ramte dem kun. Jeg så en. Short. Jeg skal ikke se ham noget. Fuck, det er han af. Hey. Oh, fuck, mand. Jeg så min i tunnel. Jeg vidste ikke, hvor han var der. Ja, jeg har set ham. Ah, oh, what? What? Han fik det? Ah, han kom bagfra. Det var derfor. Ah, oh, så er det derfor. Nice. Jeg har ikke set ham. Yes. Dang it. Fuck, noget lort, mand. Dang it. Skal jeg prøve min Desert Eagle der? Ja, prøv den. Prøv lige at overveje den her, prøv lige at tjekke den. Wait a second. Den er bag dig. Jeg skal de her granater. Let's go, let's go. Den er lige der. Hov, jeg kan så samle den op. Hvorfor kan jeg ikke tage den op? Du kan bare trykke på din pistol, og bare trykke G. Den er fed, den er. Ej, det er flot. Så er bare den her. Dude. Nej, jeg går A. Det er der ikke andet. Jo, det har gul. Åh, oh, fuck. Hvad er de? Ah, pis, jeg er slet ikke. Åh, oh, jeg var slet ikke klar. Jeg fik en fuck. Der. Ja, der er mange. Ja, det var der. They're A, guys. A. He's planting A. Fuck, oh. Ham der. Gul, han er dårlig med den der. Han er ikke og så prøver han at no-scope. Ja, det var godt no-scope. Selvfølgelig, han er plantet bag kassen, det er jo klart. Ja. Yeah. Kom nu. Der, kom on. Han kan lige så godt dø, altså. Det sker ikke. Han får dem ikke. Oh, what? Shit. Okay. Wow. Oh, what? Okay, man. Shit. Hvis han vinder det her, ikke også? Han var lige der. Ah, jo. Ah, pis. Det kunne også være nice. Ja, yeah, det havde været nice. It's okay. It's okay. It's alright. Nu gider jeg ikke autosniper mere. Ej, det bliver sgu dyr i længden, ikke? Jo. Jeg har slet ikke M4 A4S equipped. Jeg kan slet ikke vælge den. Det er irriterende. Så du bruger M4 A4 bare? Ja. Den er ikke så god, han. Jo, den er også. Altså, hvis du ved, hvordan den man sprayer med bedre, den. Ikke? Hvis du ved, hvordan man sprayer med den, så er den fucker god. Okay. Det gør jeg ikke. Ej, der er nogen A, ved jeg. Der med det smoken. One short. Sorry, mid. Double doors. Hvor fuck blev han af ham af? Rigtig væk.
Ah, er den B? It's A. Og er den A? Ja. What the fuck, så er den sned sig lige rundt om mig. Nice. Der er en tilbage. Bare tag ham, Lasse. Jeg prøver. Fuck er han. Oh, what? Dang it. Fucking 87 liv havde han skadet ham på, mand. Det er skidt. Ugh. I suck. Kan man overhovedet se mig efter med den? Nej, kan du ikke. Ej, hvor nederen. Ja, det er lidt nederen. Det gør så nice. Man kan se, når du kigger på den, og ikke når du vifter med den. Det er dumt. Ja. Altså, du kigger også på den, når du vifter med den, jo. Jeg tager fucking 5-7, fordi jeg er hardcore. Gik du hvorhen? Jeg går B. Okay. Jeg skal have lidt variationer. Så B med 5-7. This is gonna go great. Yes. We hope. Jeg kan bare fuldstændig amok med alle de der granater. Ah shit, de er B. B, guys. Mange B. De er alle sammen B. Der var også en midt. Drop is down. Jeg synes det er mærkeligt at prøve at lade mærke til hvor slow det her det går. Det går rigtig langsomt. Hvordan kan han overhovedet gribe den på den måde? Eller? Ja. Det er sådan i slow motion. Og han er auto, det derfor. Og han tager min kills. Ja. Du har ingen chance, når han er auto. Åh, oh, der var han. Han var lige der. Yes. Han så dig godt gå den vej. Tror du? Ja, han gør. Ja, det gjorde han nemlig. Men du fik ham. Og det er sej, voilà. Nå, der ligger du meget godt bare. Din kasse, ja, mand. Dit batch. Nu vil jeg vil have min autosnapper. Jeg skår det ikke godt. Jeg er for dårlig. I'm such a noob. Giv mig et våben herovre også. Yeah. Der er også en, der har brug for et våben der. I don't care. Få ikke noget af mig. Ja. De gider ikke engang snakke. Har du lagt mærke til det? Vi er faktisk de eneste, der snakker. Ja. Yeah. Bare idioter. Wow, der var en der. Kom on, please. Kom af. Hvor er det typisk, man har endelig givet et ordentligt våben til folk, ikke også? Smid de våben, og så tænker man, okay, han har garanteret taget det, ikke også? Køber en MP7 til en selv, og så finder man ud af, at han har smidt det igen. Åh, en idiot. Han har brugt alle sine penge på alt der pis. Fucking douche. Nope. Ej, de kommer ikke af. Jeg ved ikke, om det kommer short. Eller er de midt? De er midt, er de ikke? Jeg kan ikke se nogen. Chancen for, at de kommer short, den er rimelig... Jeg går lige stor. Det holder jeg af. De er midt, siger han. Ej, så kommer jeg ikke. Ah, pik også, han nåede væk. Fik han der? Nåede han tilbage igen? Ja, han gjorde sgu. Pis også. Men han kommer ikke tilbage igen, det tror jeg ikke. Tror jeg heller ikke. Han så, jeg havde autosniper. Skal han bare ret dum. Den ligger B. Du har ramt ham, ikke også? Jo, jeg ramte ham. Jamen, så er det også den eneste, der er tilbage. Nej, der er to tilbage. Ja, nej, altså, jeg dræbte ham ikke. Jeg ramte ham kun. I hurt him. Han var der. Godt nok. Oh, der. Ah, fuck. Got him. Fuck, det var lort. Ja. That's altså, two. I hvert fald for dem er du sindssyg, mand. Ah, shit, prøv at se. Ikke noget. Jeg ved ikke, du skulle til at sige. Ikke noget. Prøv lige at ægge noget. Okay, du skulle mig ikke blive kvalt. Du skulle gerne komme i skole i morgen, ikke? Ej, jeg bliver syg inden. Jeg har fået de halsen af at blive kvalt. Åh, jeg var lige ved at... Så B. Okay, lad os bare gå B, så. Hvad farve er du nu? Jeg er purple. Du bag mig. Go in, guys. Yeah. Go in. Go. Nice. Jo, jeg fik kun assist. De bliver voldtaget. De bliver bare fucking voldtaget. Oh, ja. Yeah.
Ej, så bliver jeg også ramt af min venner bagfra. Gør han det? Ja. Den der Google der, ikke også? Han er bare så dum. Nu har han også fucking købt en CZ75. Gør han det? Ja. Shit. Og nu har jeg det mindste bump, så gider jeg ikke bruge penge på bumpen. Der var min Tech 9. Skal vi gå B igen? Ikke meget godt. Det kan man godt, når det er sådan nogle dårlige hold. Det kan man godt, ja. Men jeg tror lige, at kigge ham lidt. Bare lige for sjovt skyld. Okay. Guys, B. Der er en, der gik B. To, der gik B der. Så det er kun mig og en anden, der går B. Jeg går med. Jeg går med. Godt. Oh shit, godt nok, han fik ham sgu. Okay, de har tre ben. Ja, han har fået to af dem. Åh, oh, fuck, jeg blev headshotet, mand. Det gør også. What? Ej, seriøst, du dør også af headshot med UMP, bare et skud. Seriøst? 126 skade gjorde et skud i hovedet. Jeg dømmer 162 lige face. 126 gør en træffer med UMP. Åh, oh, hvor sindssygt, det vidste jeg ikke, at den gjorde så fucking meget skade. Jeg tror også, fordi vi ikke har noget... Armor. Ja, armor, ja. Det er alligevel lidt. Du kan se, at han der Crows, der han er faktisk bare død inden. Hvis han ikke har noget armor på. Det er rigtigt. Han skal bare dræbe ham der nu, fordi at, så går tiden. Hvorfor går han derop? Hvorfor går han overhovedet derop? Det er fedt, ikke? Okay. Idiot. Jeg ved, om han selv ved det. Det gør han nok ikke. Overhovedet ikke. Han ved ikke, hvad han laver. I don't know what I'm doing. Jeg kommer til at snakke. I don't know. Det er det for, bro. I don't know what I'm doing. Altså, han kunne defuse lige nu, ham der den anden. Det er en idiot. Hvorfor tager han kniv frem? Det er så dumt. Ja, og hvorfor okay. Defuser ham den anden ikke? Jamen, jeg har slet ikke lagt bumpen endnu. Nej, det har han ikke. Oh, fuck, mand. Ej, hvor er du en idiot, oh man. My god. Wow. Det er okay. Told. Ja, det er rigtigt nok, det gjorde han. Han sagde jo, du kan ikke være en bare hen, altså. Ja, det er rigtigt. Det er jævnt sindssygt. Nu tager jeg ikke. Hold, det er den eneste kniv, han faktisk gør, og bruger to. Der er det dumt. Shut it, please. Shut this, please. Shut it. Shut it, please. Vi går short, mand. Ja, ikke. Jeg gør to. Jeg går med. Bare roligt, det var mig, der kaster den der. Nå, det er godt. Bumpen er lidt derude. Oh. Hvorfor går han? Hvorfor fuck? One mid. Hvor fanden er det igen? Nå, nu kan de finde ud af at snakke. Det var da utroligt. Er de B, ikke? Nej, de er her. De er en. One behind the car. Og one CT. Pas på, Peter. Ah, pig! Hvordan fanden kunne jeg ikke dræbe ham med det, jeg skyder ham der? Fucking mange gange, man pisser os. Han kan ikke finde ud at skyde med den der. Oh, what? Nice. Oh my god. Ah. Oh my. Damn. Han har så mange chancer. Ja. Nå, han kan ikke køre noget. Ah, han har en scout. Vi er færdige. He dead. Yes. It ain't going to happen. It ain't going to happen. Og der er wow, okay, videoen er på en halv time alligevel. Shit. Så jeg nok sagde, den kan få det alligevel. Come on. Hvorfor? Hvorfor sigter han ikke på der, hvor han er? Altså, ja, i stedet for at skyde ind igennem væggen. Det var sgu også bare dumt, altså. Data lige idiot, altså. Mega, nej. Jeg tror, jeg tager det, så det ikke bare for... Jeg er nødt til AK. Jo, yeah, jeg tager Eagle. Nej, nogle penge, man. Nej, det er heller ikke, så jeg skal spørge op. I'm collecting. Hvorfor bliver han ved? Jeg har lyst til at bande ham faktisk. For at blive med at spamme chatten fuldstændig. Oh my god. Men han er fucking irriterende. Er der nogen der er gået ind eller hvad? Det ved jeg ikke. Jeg går A short. Oh fuck fuck man! Var der en der? Ja, jeg kiggede mig slet ikke for. Gik bare på ryggen. Så. Lol, jeg troede vi fik hinanden der. Seriøst? Ja, jeg troede vi fik. Det ser virkelig sådan ud. Ej, lad nu være. Ej, din idiot. Man skulle næsten tro, de arbejdede sammen, mand. Ja. Altså bare, vi lige kendte hinanden.
dumt, papa. Og nu bomben ned, og han venter bare på en dør. God. Det irriterer. De begynder at få comeback nu. Ja, de gør sgu. Okay, jeg skal være hurtig, så jeg tager bare teknik. Nej, gør ikke. Jeg tager ja, Eagle. Du køber ind noget lort, jeg gør. Ja, det gør jeg også. Ej, men seriøst, prøv at kigge. Ej, Christian. Ja, jeg er nødt til dig. Du skulle skamme dig. Ej, den er rigtig billig til gengæld. 2B. Ja, gå B. Jeg kan ikke se, hvem der går B. Guys, gå B. Please. Jeg er B. De har i hvert fald smoket, så jeg kan ikke se, hvem der er mere B. Ah, fuck, jeg blev lige flashet. Vi skal godt være 3 derinde nu. Ja, jeg blev flashet. Åh nej, der er allerede en inde, der er gået B. Grøn gik B, og han overlevede dig. Gjorde han det? Han gjorde sgu. Åh, nice. Bare gå ind. Jeg kommer ud nu. Ah, fuck. Jeg troede lige. Jeg troede også lige. Okay, godt nok. Tag lige et andet våben. Holder du øje? Jeg planter. Ham der er syg i hovedet. Åh, oh, han er der. Der. Der er en til. Er der? Ja, hvor der. Foran dig. Åh, oh, shit. Nej, jeg skulle fucking lade. Så begynder jeg bare at lade. Det var noobet. Nej, sorry. Det er fint. Vi kan sagtens nå det. Og hvorfor de så gode lige pludselig? Vi skal bare have 3 runder endnu. Køber jeg en SG, så køber jeg den. Jeg køber en fucking autosniper. Fordi jeg skal vinde. Køb lort. Køb lort. Så fuld udrustning. Alt tæk. Voila, de dør. Jeg ser en mech, jeg snipe dem. Hvor mange gik B der? Der gik 3 B. Okay, go away guys. Go away. Go away, everybody go away. De har smukket her. Yellow YouTube. Jeg tror, jeg er lige backup. Har de smukket A short? Long. Og A long, okay. Jeg kommer A nu. Jeg kommer op for A short af. Åh, oh, fuck, jeg blev flashet. Ah, der Christian, bag dig. Jeg blander. Yes, man. Jeg skulle fucking lade igen. Jeg skal altid lade de dårligste tidspunkter. Hvor fuck står Nelson bare der? Godt nok. Easy. Skide godt. Åh, save min auto. Hvor den henne? Ah, den var bag dig. Ja. Ah. Der er sådan en mand. Dang it! Og vil du have en AWP eller hvad? Nej. Jo, det vil jeg egentlig gerne. Men, altså, jeg har selv 5.000, så... Hvis det er, skal jeg nok selv... Nå, tak Christian, jeg elsker ham. Nu har du ingen penge. Men det er lige meget, jeg har penge. Eller jeg har i hvert fald våben, så det er fint, ikke? Okay, tak. Tak. Hvad sådan lidt? Mange gik B? 2. 2B. Og de løber frem og tilbage. I døre. One tunnel. Vi er chancen bare for, at de måske er gået. Årh, han fik mig alligevel. Gjorde han hvorhenne? Tunnel. Tunnel, okay. Ja, han er død. Og bomben ligger lige her. Ja. Jeg tager bomben. Han den lille sådan der, ikke også? Han venter bare på, at folk dør, så han kan slå til. Det er så dumt. Ja, det er irriterende. Han møver sig også bare ind. Og jeg tager altså den her, jeg kan sgu ikke... Det er et dårligt sted med AWP, det her. Ja, bare tag den. Bare lige husk at reload den, du ind. Åh, det så jeg ikke engang. Og den har lidt armor, den har. Ja, 20. Åh, oh, der. Han var der, han var der. Åh, han har AWP fucking... Åh, oh, for så lort. Hvad laver han? What? What the fuck? What the fuck? Dude, you idiot. Doing? Jesus, man. What the fuck? Ja, jeg skal kigge ham. Det var dejligt. Ah, oh, shit, man. Ja, jeg vil spare op. Jeg skal lige spare op. Jeg skal have en autosniper næste, så det er bare en dum teknik. Det er bare lort.
Jeg går A short. A short? Ja. Så bare følg efter alle de andre der. Yes. Så hugger jeg en af deres våben, når de dør. Spiller I? Og Mathias har garanteret tænkt sig at spille. Det kan han ikke, når vi spiller competitive. Han kan ikke være med. Nej. Han er ikke høj nok, ranker. Oh shit, man. Nu bliver jeg fuldstændig ud af den, fordi han skrev. Det er lidt lort. Spille I? Snakker I på Skype? Nej, det er slet ikke derfor, vi er online, vel? Eller nej, jeg er. Sidder bare og klør os i numsehullet. Yes. Because we can. Åh, hvorfor løb flashen fra? Nice, one more. Pig! En Mathias var lige på Skype, hvis I snakker. Og det er Mathias. Mathias vil godt Skype. Han der? Skal de invitere? Ja, bare gør det. Bare lige for at sige, at vi optager. Ja, Mathias, han er også fint nok. Han kan ikke være med alligevel heller. Det ved han godt. Mathias Flandberg. Ringer han? Han bliver garanteret sur. Ja, han gør. Når du fortæller ham din dumme kniv. Hvad så? Hvad så? Mm. Vi optager. Okay. Ja. Ja. Hvad så? Jeg er helt fucked. Hvad, hvorfor? Ja, ja. Hvad har du gjort? Jeg er bare fucked. Hvad er du på? Jeg er på fucked. Jeg er på Steam. Jeg er på mega fucked. Jeg er på Skype, man. Oh my god. Jeg sidder og ser Steve Jobs iPhone 2007 presentation. Gør du? Jeg har siddet og set over en halv time af det. Jeg var bare siddet og stenet. Fuck, hvad nice. Færdig i dag. Det er også, den er ret spændende. Jeg har set den. Han er ret revolutionerende. Ja, han er et fantastisk menneske. Jeg kunne ham godt, altså hvis han stadig ved. Jeg tror, jeg vil lave ham i graven. Jeg laver ham allerede i min drøm. Når jeg dør, så vil jeg lave ham i himlen. Jeg er misundelig. I'm very jelly. Very jelly. Yes, very jelly helly. Very jelly helly. Mm. Oh, jeg skal have den nye... Nej, jeg skal ikke have noget. Du skal ikke have en skid. Glem det. Hvor fuck er de henne, Christian? Jeg er døde. Ved du, hvor de er henne? Jeg er A. Ja, bag dig. Bag mig. Bag dig. Hvor bag? De foran dig, bag dig. De er loven, nemlig. Jobs trailer. Der, foran dig. Oh shit. Det var en, og så kommer den anden gang til, jeg ved ikke. Bare vi med at kigge. Fuck, Mathias, det er det intenst. Ja, virkelig, du er den eneste overlevende lige nu mod en. Og jeg har 72. Og den anden idiot, der skriver ned i fucking... Skal jeg gå efter? Skal jeg gå ned? Ja. Det bliver næsten nødt til, ikke? Jo, for at få bomben. Han har holdt også garanteret øje med den. Bare kigge på ved den blå container. Bare lige bag den, fordi han kan godt stå derinde, nemlig. Oh, shit! Ah! En gang skulle jeg ramme ham mere, så havde jeg dræbt ham. Pik! Pik! Son. Mathias, det er noget lort. Og ja, prøv lige at fortælle om din kniveoplevelse, Christian. Ja. Mathias. Ja, han er mad. Han gider ikke at skrive. Han gider ikke at snakke om det. De mad. Mathias. Har du hørt det der med Christians knive? Nej. Han har fået 2 knive mere. Er det dyre? Ja, 120 og 170. Hallo, fuck dig, mand. Ja, han fik den på samme dag med et par kasser. Hvad? Ja. Han gjorde den lort. Ja. Jeg har en Falcon kniv nu i slaughter. Og jeg har en bagnet. Jeg får aldrig noget. Case, gør jeg heller ikke. Jeg får kun lort. Jamen, så vi så. Og jeg har brugt flere fuck, penge heldig, på kasser. Christian. Jeg har brugt flere penge på kasser end Christian har. Han har alligevel fået meget bedre end mig. Fuck, hvor er du heldig. Ja, han er. Ja. Han har fået fucking 5 knive i alt. Sælger du dem så ikke? Nej. Hvad? Nej. Hvorfor sælger du dem ikke? Fordi det gør jeg ikke hjemme i den. Christian, vi taber. Vi gør. Nej, vi gør. Det er rigtigt nok. Fuck, hvor er det her lort.
De har bare fået fucking comeback, mand, når de har startet deres aim hack, og jeg fatter ikke en skid. Jeg tager... Altså, det er euro, ikke? Jo, jo, det er euro. Det er okay. Så mange penge, der. Altså, min slaughter, den er 100 et eller andet der. Du vil sige, at det er sådan cirka 2. Ah, fuck, hvem var det, jeg lige skød? Er det ikke 290 euro? Skød, grøn. Jo, det... Hvad? Jo, det er det vist. Hvorfor? Det er 2.100 kroner. Hvorfor virker det her pisse? Det er sindssygt, mand. For to fucking knive. I et spil. Hvad der ikke virker? Jeg kan få den til at fucking... Ah, det skal jeg, det skal jeg. De er... AAAAAAAH! Hvor er det lort! Ham der kolde... Fucker pik. Hvad han er gået til højre. Til højre. Han gik ud af døren til højre. Jeg er alene nu. Ja, du er. Nej, det er ikke. Men Nelson. Du dør. Hvorfor er vi så dårlige lige pludselig? Har du hørt noget nyt fra din telefon, Mathias? Oh god. Han er optaget. Ah, fuck. Ah, fuck mig. Ham der, ikke også? Nelson klarer det ikke. Han kigger kun én vej. Behind you? Ja, der er en kasse. Det er flot. God, man. Ja, yeah, der. Kill. Utroligt, jeg kan finde ud af den der våben der. Ja. Nu skifter han. Der var en. Håndgranat. Shit. Fuck, Mathias, det er højt. Steve Jobs. Bitch. He's hot. Han er bare mit forbillede. Nå ja, ikke nok med det, ikke også? Så fik også den der AK-47 Ja, han fik også en rød AK. Så heldig. Og altså, hvis ikke vi vinder snart, så... Så vi fuck. Går jeg mok, ikke også? Vi er fucked. Er du kommet i ranke nu? Nej, nej. Nej. Hva? Nej. I know, it sucks. Jeg mangler to kampe og vinde to kampe. Ja, okay. Og hvis vi ikke vinder det her, ikke også, så går jeg mok. Jeg tror ikke, vi vinder den her. Vi skal vinde. Det gør vi ikke. Altså, vi skal. Det gør vi ikke. Vi skifter, hvad vi skal. Jeg er 100 på, at vi ikke vinder, Christian. Vi vinder den her. Det er mærkeligt, at jeg ikke kan komme med ind, synes jeg. Ja, det er irriterende. Så havde vi vundet. Ja. Det er helt sikkert. Du er fucking syg, jo. I dit hoved. Spil lige nu. Ja, voilà, jeg fik ham. Hvorfor er det her lort, det ikke virker? Op i det. Okay, jeg ved ikke. Jamen seriøst, jeg kan ikke få den plantet. Seriøst? Eller ikke mig, men... Jeg holder ikke øje, men jeg har kun 4 HP. Nå, godt nok. Jeg prøver cobblestone. Åbner du cobblestone, Cass? Cobblestone! Vi vinder det her. Lasse, vi vinder det her. Ja, vi gør. Vi vinder det, Mathias. Jeg holder det her. Ja. Yeah. Vi holder det her, okay, Grein? Dreng, ja. Yeah. Dreng. Ja, der er flere end drenge. Oh. Yeah. Ja, yeah, det var hot, ikke? Hvem fuck har smidt bomben? Two B. Ja, der er nogen B. One mid. Ah, shit, man! And fucking B! Hvad lort, jeg er så dårlig til det her dumme B-spil, man. Fuck. This is garbage. Hvorfor er det her lort ikke? Så du det? Nej. Jeg kunne næsten. Vent, nu kigger jeg på dig. Christian! Koncentrer dig. De er nede i tunnelen. De er nede i B-tunnel. Der er nogen. Der er en derinde også. Der er også B-tunnel. Hold øje med din ryg. Eller er det der? Eller er det der? Øje eller er det med der? Din ryg. Der. Ah, yes. Yellow. Go A. Jeg vil have din baby. Ja. Lol, fik jeg. Nej, Christian. Nej, ABP ham dog. ABP ham! Har I så haft en god weekend, drenge? Ja. Yeah. Det har været... Hvad har jeg egentlig lavet i weekenden? Det kan jeg sgu ikke huske. Vi fik ham! Yes. Vi vandt, Mathias. Og jeg kom ikke i rank. Dig. Og jeg kom ikke i rank. Godt, drenge. Og vi vandt ikke en skid. Kasse, vi vandt ikke en skid. Vi vandt ikke en skid. Jeg ved slet ikke, hvad jeg egentlig lavet i min weekend. Det kan sgu ikke huske det. Vi har snakket med Katrine for det meste.
Har I? Jeg har lavet min weekend en gang. Jeg har ikke, jeg har kun en gang. Hallo, glæder I jer til... Det bliver... Ja. Det bliver okay, tror jeg. Det bliver okay. Du er fuld, Christian. Ja. Han skal være fuck, jeg skal på toilettet. Igen, igen, igen. Se lige farvel til YouTube, så. Farvel til YouTube, så. Farvel, YouTube. Så. Farvel, YouTube. Be right back, bitches. Vi ses. Nej! Men Christian... Den forkerte, jeg stoppede. Hvad? Åh, oh, det er godt. Jeg stoppede Skype i stedet for optagelsen.